Ugens krimi fra Krimimessen er Lige Blomsten af Anne Mette Hancock. Journalist Eloise Kaldan står midt i et mareridt. Hendes kilde er blevet afsløret i en løgn, og avisen står på klonepæle. Det gør Eloises privatliv også. Og midt i det hele, så modtager hun mystiske breve fra Anna Kiel, der i 3 år har været eftersøgt på drabet på en ung advokat. Lige Blomsten er en page-turner. Den er underholdende, den er spændende, og den er letlæst, og det skal forstås på den mest positive måde. Det er et mørkt og dystert kapitel i en helt ny serie, og det er en debut fra forfatteren. Godt skrevet.